Jeg hedder Karen Krog, og jeg arbejder med foredrag. Fordi vi tror på, og vi stadig insisterer på, at det skal være sjovt, imens man lærer noget klogt. Det, som jeg er meget glad for at gøre, det er at sætte mig så meget i min tilhørssted som overhovedet muligt. At finde ud af, hvad er det for en dagligdag, som de kører rundt i? Hvad er det for nogle tips og tricks, de måske kunne få ekstra brug for hjælp til? Kan du gøre noget ved det? Hvis ja, så gør noget ved det, og blive glad, hvis nej. Det er vigtigt for mig, at deltagerne får noget med hjem fra mine foredrag eller mine workshops. Og uanset hvor meget tid jeg har, så opfordrer jeg faktisk folk til at lave nogle opgaver, finde ud af, hvordan kan de rent faktisk implementere alt det her, som jeg snakker om. Jeg føler, at jeg har fået nogle rigtig gode ting med hjem i dag, især glædesmodellen. Den kan jeg da rigtig god gavn af, den kan man bruge til mange ting. Jeg synes, glæde er enormt vigtigt at have med sig hele tiden. Altså for pokker, så vidt vi ved, er vi her kun én gang. Og hvis ikke vi er glade, mens vi er her, så kan det da være ligegyldigt, kan det ikke det? Det er meget nemt at glemme, at man burde være glad, og man er ansvarlig for sin egen glæde. Så hvis I lige ryster det dårlige af jer, 1, 2, 3, sådan, se, så bliver I helt glad igen. Og egentlig, hvor nemt det er at ændre sin tanke, sin væremåde og sine tanker. Det er en meget alvorlig ting, arbejdsglæde. Og der er rigtig meget fokus på det i Danmark og rundt omkring i resten af verden. Og det er der, fordi de smarte topledere, de har fundet ud af, at hvis man har glade medarbejdere, så har man også glade kunder. Og glade kunder, de køber altså også mere. Det lyder jo meget nemt, det der med at være glad, men det kan altså godt være en kæmpe stor udfordring. Jeg har det selv sådan nogle gange, at hvis der er noget, der generer mig, noget jeg ikke rigtig sådan kan se mig udenom, så flimrer det sådan her op for mine øjne hele tiden. Jeg kan bare ikke komme væk fra den her udfordring eller bekymring, eller hvad det er, som generer mig. Det er blandt andet noget af det, som min glædesmodel den kan hjælpe en med at komme af med, men det kan jeg komme nærmere ind på i mit foredrag. Det er en rigtig god reminder. Ja, little kick in the ass. Jeg elsker simpelthen den energi, der er der, når der er mange mennesker samlet i et rum. Det er bare sådan helt magisk at komme ind i sådan et rum til mennesker, der måske har glædet sig til at få en lille pause fra hverdagen og blive inspireret til noget nyt. Og jeg elsker den der summen af snak, der er bagefter også. Jeg er bare helt pjattet med det der med foredrag. Der er mange forskellige grupper rundt omkring i virksomheden og organisationen, som booker mig til at holde foredrag eller workshops. Altså det er simpelthen alt fra ledelsesteams til kantinepersonale, eller sekretærer, eller salgsledere, eller hvem det nu end er. Fordi det er jo universelt, det som jeg taler om. Det er jo glæde, og det er jo noget, som vi alle sammen kan få mere af.